utanför. Så kan du lære det. Så på en træ. Ja. Ja, så kom plads. Kom. Det var godt, Marty. Og kom plads med han. Kom plads med han. Kom. Ja, var godt. Kom. Ja, kom plads, det var så fint. Dygtig. Det var godt. Det var godt. Bingo. Mari, ya. Telefon. Apa kau kompleks? All pasti nak kompleks, Mari. Kom plads med, kom. Ja, kom. Kom. Det var fint. Kan komme ud til den anden øvrige, hva'? Ja. Det var en hvidbåndet krage. Mari, kom. Kom, Lars. Mari, kom. Super på den. Ja, var godt. Kom, Lars, kom. Kom, Lars, med ham. Ja, kom så med den. Nej, er på den. Kom. Kom så med den der. Det var godt. Ja. Kom med den der. Ja, kom med den der. Åh, du skal lære at tage en krav, og kom. Kom her, Morten. Ja, det var godt. Det var fint. Det var så fint. Og sæt. Sæt. Ja. Det er ikke det bedste på fat i, hva'? Sådan en hvidbåndet krav. Puha. Jeg vil nu heller ikke have sådan en i kæft. Men... speciel trofæ. Det var godt. Nu kom Lars, kom. Det var godt.
Nå godt. Matti har lige skiftet tænder, så den har svært ved at holde fast i kraverne. Det var så en sort krav. Ja, det var godt, Freja. Hello, Matti. Ja, det var godt. Kom plads med ham. Det var godt. Ja, det var godt. Tak. Så er det en mindre af de sorte, der sat han er her. Det var godt, Matti. Ja, det var godt. Skjulet igen. Det var godt. I tog. Den har vi så kravskjulet. Og så har vi så alle kravlokkerne herude. Som man kan se. Og lidt duer her også. Så der er en. Kom desværre lidt for sent på plads denne morgen. De første kraver havde allerede passeret skjulet. De næste, der kom, var en del råger. Men så kom det yderligere et par kraver. Skiråge. Den er det sgu nok af. Læg du, Janskov, fandme sgu nok. Nu kunne begge sgu da gå. Det var lige en prøve. Nu var det nok. Dagens resultat, 5 gråkrav og 3 sortkrav. Så har jeg selvfølgelig på at hjælpe med. Det er så gråkrav og sortkrav. Så er telefonen der. Hej
Her har vi dem alle tre. Sortkrav, gråkrav og hvidbundkrav.